Så er der fandme kommet et nyt snapshot. Det er 12W34A. Og i dag, der vil jeg så lige fortælle jer kort og godt, hvad der er kommet. Sådan er, hvad kan man sige, de vigtige ting. Så som I kan se mig, jeg er lidt farverig i dag. Og det er, fordi det første punkt, det er farvede læderarmor. Så hvis vi går ind og kigger her. Så vi har lidt forskelligt. Så måden der fungerer på, det er tag crafting table. Så placerer du armoret, og du placerer den farve, du gerne vil farve det med. Og voila. Så står der sådan en skrift der. Dyed. Så meget nice ud. Så du går og blærer dig foran dine venner med. Åh, jeg har den farve, åh, jeg har den farve. Så kan I komme op og skændes, og så ender det med en masse pvp. Nå, så hvis vi nu for eksempel tog alt det her af, og så lige, oh fuck, nå. Tænkte jeg ikke lige over, hvad jeg gjorde der, men i hvert fald, så kan vi lige, altså. Swag. Nå. Så det var første ud af 10 ting, tror jeg, der er ligesom. Næste ting. De her nye, hvad, ja, walls har jeg kaldt dem, fordi jeg ikke lige kan huske, hvad de hedder, men det er sådan nogle, ups. Cobblestone vægge, som man kan få, ja, i cobblestone og så i muscle cobblestone. Og Jeb, han snakker noget om at adde nogle flere senere hen, men lige nu der er det de to man kan få. Så en af de mere fede ting, som jeg helt sikkert vil bruge, er rammer. Eller hvad kan man sige, en ny form for billeder. Måden det fungerer på, det er at du tager den her, og så tager du en ting. Den fede ved, at man nu kan placere ting inde i en boks. En af de fede ting ved det er, at du faktisk kan placere kort derinde. Kort, der virker. Så du kan se, det kort jeg har her, det er lige blevet smidt op der. Så du kan faktisk hænge kort på væggen nu. Det er fandme nice. Og selvfølgelig så kan du placere alle former for ting inde i, som vel som svær, som blokke. Du kan endda dreje tingene ved at højreklikke på dem. Du kan få det lige som du vil have det. Og ja, det kan placeres på alle former for blokke. Så det er det er bare nifty. Videre til næste ting, og det er urtepotter. Så det er sådan en lille brun lærklods, du kan stille, ja, de to typer blomster, der er lige nu i spillet. Og den er craftet sådan her. Jeg kan lige vise det for god ordens skyld. Altså med ler, formet som du vil craft en spand. Så har du den her. Den vil du placere på jorden. Den næste ting er usynlighedselixier. Så det her, det her hvor jeg synes at nu begynder de skulle lave nogle fede ting. Så det vil sige du har den her potion. Jeg tror ikke du kan brygge den lige nu. Men hvis vi drikker den her, så kan du se der er nogle små. Så har vi den her lille invisibility. Så hvis vi rent faktisk går af sådan her, putter den her ind i vores inventory og går i F5 mode. Nobody's there. Det her, det er altså, det er rigtig brugbart mod mobs, fordi at mobs, de vil ikke angribe dig, medmindre du direkte går ind i dem. Så altså du er usynlig, og i multiplayer, der tror jeg heller ikke, altså folk vil heller ikke se dit skilt. Så okay. Videre, så en af de ting, som jeg synes er både godt og dårligt, vil jeg sige, det er, at mobs kan nu rejse igennem portaler. Så, hov så, skal lige have sådan en her, gut. Og hvis vi så lige gør sådan, så skal vi selvfølgelig lige have monstre til. Men hvis vi nu smider sådan en her ind i, her vil rejse ind i nether, så hvis vi lige prøver. De har det med at rejse tilbage igen rimelig hurtigt lige nu, men hvis vi er heldige, kan vi lige nå os. Ja, han er her. Wow, lag. Eller han var her, indtil han rejste tilbage. Så hvis vi smutter tilbage nu, så nu brænder han selvfølgelig, fordi det. Hvor fuck er vi nu? Vi skal i hvert fald den her vej for at komme tilbage. Upsie. Tror jeg. Er det ikke den her vej, vi skal? Eller er det herovre? Jeg tror, det er herovre.
Mens jeg lige flyver tilbage, kan jeg lige sige, at at hvad hedder det, at jeg har tænkt mig at fortsætte det der, jeg havde med, at den der cirka en video om dagen upload, det vil jeg prøve at gøre. Jeg har været, altså hvis der ikke bliver uploadet, så er det enten fordi, at jeg har nogle tekniske problemer, eller også så har jeg for travlt. Det er ikke fordi, jeg ikke har lyst, og det er heller ikke fordi, at jeg hader jer, eller jeg hader min kanal, men det er fordi, jeg enten ikke har tid, eller ikke har lyst. Nå. Lad os lige komme videre. Så kartofler. Du tænker sikkert, what the fuck, men du ser rigtigt. Det er kartofler. Så det her, det er sådan de der crops ser ud, når man planter dem, altså frøene. Og det her, det er så en fuld voksen kartoffelplante. Dog, lad os lige skille os af med den her skud. Så altså en kartoffel, den ser sådan her ud. Og hvis du går hen og koger den, hvis den lige gør det, så kan jeg lige fortælle jer, at der er sådan en giftig kartoffel. Jeg er ikke sikker på, hvordan man får fat i den, men jeg vil gætte på, at den forgifter dig. Ligesom ja, forgiftningselixir og sådan noget. Halløj. Så det her, det er en bagt kartoffel. Så jeg vil gætte på igen, at den gav flere kyllingebar end en rå kartoffel. Okay. Og så er der endnu en ting. Gulerødder, som ser sådan her ud, når de lige er blevet plantet, og ser sådan her ud, når de er fuldt vokset. Så jeg kan faktisk, jeg synes gulerødder, de ser nice ud, fordi det der orange, det ser fedt ud, og den kartofler, det ser sådan lidt forkert ud, men det er min smag. Så det vil sige, hvad hedder det, så du kan faktisk, altså det her, det er sådan her gulerøds ting ser ud. Så hvis du går hen og gør, oh my god, sådan der, så får du det, der hedder en golden carrot. Og dem kan du rent faktisk bruge til noget. Så hvis du smider dem herhen, fordi så lige brygger, så vil jeg ved kort lige gå videre til næste ting. Og så når vi kommer hen, vender vi tilbage, hedder det. Så her, der har vi en træknap. Og det vil sige, altså den virker som en stenknap. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvordan den er craftet. Fordi at hvis man skulle gøre det ligesom en knap, så ville man bare få sticks. Og så der står ikke noget ind på wiki endnu om det, så jeg er lidt på bare bund. Men det der er det fede ved den i forhold til det sten, det er, at du rent faktisk, den bliver aktiveret af pile. Så det vil sige, at du kan skyde pile, og så kan du aktivere. Og det synes jeg, det er ret nice. Nå, skal vi se, om den blev færdig herovre. Voila. Potion of Night Vision. Så de, altså de elixirer, jeg viste frem sidste gang. De der, jeg kan lige drikke. Hov, drikke igen. Nu er det selvfølgelig ikke nat, så det var lidt fucked up. Men ja, de gør sådan, at natten bliver lys. Hvis du ikke vidste det. Så de bliver lavet af gulerødder, hvilket faktisk giver meget mening, da gulerød giver dig masser af A-vitamin, tror jeg det er, som styrker dit syn. Så man må sige, at det er godt hede på. Nå, den aller sidste ting, jeg lige vil vise jer, det er corner stairs. Og det vil sige, at hvis der er en trappe her, en trappe der og en trappe der, så vil den her trappe, den vil lave sådan et hak, så der kommer sådan lidt mere flow i det. Og det virker for alle typer trapper, og trapperne er også sat sammen med forskellige. Og altså, nu kan du lave nogle virkelig fede sofaer. Det er dog stadig det, de kalder work in progress, fordi der er en masse bugs ved det, og nogle gange ser det helt, ja, fucked up ud. Men sådan her, det ser vildt fedt ud, og jeg kunne da godt finde på, når jeg bygger nogle hus, at lave sådan en sofa ud af, ja, det ved jeg ikke, en af de her ting. Men det var jo det. Lad os lige kort opsummere, hvad det var. Man kan nu farve armor, der er kommet vægge, der er kommet rammer, man kan placere ting ind i. Så er der, hvad hedder det, urtepotter, man kan placere blomster i.
Så er der usynlighedselixier. Mobs, de kan nu gå frem og tilbage fra Nether. Der er nu kartofler. Der er nu gulerødder. Og der er nu træknapper. Og hvad hedder det? Hjørne. Ting. Ja. Men tak fordi I så med. Og det ville være vildt fedt, hvis du lige gad at like videoen, hvis du nød den. Og hvis du har set flere af mine videoer, så er du velkommen til at subscribe. Det sætter jeg stor pris på. Jeg vil sende dig en PM, hvor jeg takker dig så meget for det. Fordi ja, jeg er jo ikke den, der har det største antal subscriber i verden, så det... Men jeg gør mit bedste for at få flere, og hvis du har idéer til, hvad jeg skulle gøre, så er du velkommen til at sende mig en mail. Min mail står nede i beskrivelsen, sammen med alt muligt andet info. Bortset fra det, så tror jeg bare, vi siger farvel.